Okay. Okay, Jeg prøver. det skal spille. Den her, fan. Jeg har fundet frem. Er der flere Den er spillere god. til at træne dem? Ja, selvfølgelig er der da det. Og min lille dino spiller med. Hallo, vågn op! Hvad er der? Stå så op! Stå så op! Hallo, jeg er vågnet op. Fedt, Jeg er vågnet op. godt. Men trykker du ready, Elias? Trykker, min har jo den der ting med en giftig ting. Nej. Det er en meget irriterende ting, jeg skal snart have den fjernet. Den er noget dumt blæs. Men Elias, hvorfor fjernede du mig som ven? Nå, jeg blev tosset, siger jeg. Okay, måske kaster min computer ind i væggen. Hold nu kæft. Ej, det gjorde jeg ikke. Ja, det lyder godt, mand. Så tungt med jeg måske, eller jeg kan ikke engang løfte 1 kilo. Den her mønt er meget tung, og det er kun en 50 øre. Har I lige trykket ready? Nej. Nu har han. Upsi. Tung, jeg baller dine cappuccino. Ej, helt ærligt. Min mønt slutter. Hvad er der? Min mønt bliver irriteret. Det er kun toer. Ej, man får fat i den mønt igen. Den røg bag min kæmpe som der er skruet fast med skruer til væggen. Ja, der går lang tid. Hold nu helt kæft. Nå, men hvor er gunnene? Jeg har en Hvor er stor Inden på den her jetpack. bane. Er I allerede gået i gang? Jeg kigger bare på en Fortnite-video. Når jeg har en... Helt ærligt. En... Må vi igen, mand? Jo, Jeg har en... Pikachu. Elias. Ninja Turtle. Elias. Hvad? Elias, jeg har 21. Kender du ham? Ikke helt. 21. Glitch. Jeg ser bare i, hvad jeg kan finde, der er godt af våben. Kan jeg ikke købe en glitch? Giv mig et ninja. Mener du med ninja? Det skal bare et Ah. ninja. Yes, jeg har Ja. Den her løber aldrig tør. Det ved jeg. den. Og lige har 21. Kom, venner. Hvis jeg skyder på en gang, så vinder jeg. Så dræber jeg dem. Min pickaxe. En gang. Dammit! Kablam! Kablam! Ej, jeg flytter den her ud. Hvad betyder du ud? Jeg har brainrot, Elias. Jeg har brainrot. Altså som... Bejone Magna, bro. Get run over. Did I just get killed by an elephant? Jeg har Bang, dræbt. bang. Kabau. Olli, dræbte du mig? Nej. Jeg Nå. døde af den der ilddrag. Du er stadig i live. Nej. Er du hoppet ud af banen? Hvad sagde du, Elias? Olli? Jeg er ikke hoppet ud af banen. Dang. Er det der livting? Kan noget. Hvad er det for en dum blækbrutte? Nu ved jeg, hvad fanden hedder det. Den brutter andre i fjeset. Det er derfor, han har så lange arme, så den ikke kan tage fat i sin brutterkæft. Olli, må jeg lige ramme dig? Ved en I gang. faktisk godt, Sådan at der. nogle Du gange bliver er det, kørt over en bil. en splækbrud gør det. Så er det nogle gange anden kæfter dens egen lort i hovedet på sig selv, og så bliver han gal. Så kæfter den din egen lort i hovedet på sig selv. Ej, hvem kæftede den? Det gjorde du selv. Nej, det gjorde Ja, jeg kan bare dræbe mennesker med det samme. en bombe. 21. Gamle nuller. Hvor god er vi sgu? Ret god, synes jeg. Jeg er bare 4. Der er en inde på banen, der har dræbt 55. Hvor er du, Elias?
21. dårlig er hende der? Hun står lige foran mig med en gun. Det er en dum dreng. Hun skulle det ikke Er engang. det en pige eller til en dreng? Jeg har lidt til Yay, dårligt. spaghetti Okay. toiletti. Og lige jeg får spaghetti Hvor meget? toiletti gun. Okay, ser man, Spaghetti! hvor mange man har dræbt ved den der person? Ja. Så jeg har dræbt jeg tror det Der er er i hvert fald... 100 personer, mand. Hvad er det her? Åben? Jeg kan... Internettet hakker. Ja, det er jo dumt. Ja, det gør. Jeg Jeg ved hakker. absolut godt, det hakker. Jeg hakker slet ikke. Jeg hakker som en dum trav. Ej, jeg hakker overhovedet ikke. Det gør jeg heller ikke mere. Heller ikke mig. Ja! Okay, så skal der skydes. Jeg så. Hvorfor ham tilbage? Jeg har dræbt 15 personer. Sygt. Hvad kan han teleportere? Yes, Han jeg teleporterer! Jeg følger. Internettet hakker så meget, at jeg ikke kan finde ud af det. Jeg følger, Oliver. Sygt, Olli. Nej, du gør ej. Du er på 6. plads, står der. Jeg prøver at kigge. Der står, du er på 6. plads. Nej, det er mig, der er som billeder på Jeg den fik der dig. plakat i midten. Lamborghini, mand. Elias, Olli. Kan du se det der toilet, Ole! der er nede ved bunden der? Et sted på væggen. Det der jo ikke engang spiller. Nej. Altså, jeg kan ikke lige nu, fordi jeg er lige så i gang med en ræk. Okay, hvem er det? Hvem? Flyt dig. Ja, Elias, det er den, jeg taler om. Elias, stop, det er mig. Nå, godt. For i øjeblikket troede jeg lige, at du var ved om til en skift. Kaboom. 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 Ej, nu skal jeg vente 300 sekunder, Fuck, de dreng. er store, dem der. På en skib. På en Vand. Ej, jeg er overhovedet ikke super, mand. gun. Der er ting, der har fået for mange gun. Ej, mand. Dreng, jeg spiller lige lidt Roblox, mens den her tid går. Er du skør i banken? Hvad er der? Jeg kan ikke lige tale lige nu, okay? Ja, helt flot. Det er bare Ses. flot. Du bliver myrdet. Ses, når der er 200, når der er gået 200 sekunder. 250 sekunder. Og så efterlader du Ses. bare os. Ja, held og lykke med det. Ciao. Det Det skal du hele tiden for mig. Hvad? Så vente 300 sekunder. Før du skulle vente 300 sekunder. Zebra, loba. Hvorfor kan du så ikke snakke? Fordi jeg ikke skal se det selv, men jeg kan. Hjem og komme fri. What's just the Uæh. Hvorfor? Jeg hænger i en kugle. Hvor er du fundet det henne? på Roblox? Hjælp! Hjælp mig ned på den her vindmølle. Hvem er det, der... Der i baby! Jeg sidder ved at knuse. Du fritsætter mig. Nej, det gør du heller aldrig. Hvad dør jeg af? Nå, der gik ild i mig. Det var meget flot. Jeg skal dræbe den. Nå. Hører jeg den eneste eller en, du spiller Fortnite? Hvis jeg er så virkelig. Jeg troede, at det var meningen, at vi skulle være 12. Altså, ikke bare ved at have en spiller, der er imod så mange dumme papper. Altså, de er jo meget nemme. Jeg vil gerne have nogle flere serier. Det er jo 80. Se, den MTF.
Mamma mia! Titta på! Okay, hvor er min Lamborghini-bil? Ej, helt ærligt. Jeg ved, hvad vi har. Vi har gummien, vi har dumme ting. Hey, jeg det ikke en poppeko. Hvor meget fører jeg? Jeg ved, hvad den gør. Hvad hvis du er hoppet? Hjælp! Hjælp! Jeg er blevet en oppuslig ko. Jeg prøver at holde op inden for spring. Ja, meget flot. Hvorfor tager du ikke noget godt gris, Marker? Hvor det er, at de taler pæne ord, som person noget kan. Hvor det er, at de har lavet godt gris, bare hvor de har lavet tingene om. Jeg fik min bold. Op. Olli, jeg er nødt til at flytte din præmie. Jeg betaler. Jeg er tilbage, drenge. Ja. Efter 300 sekunder. Nej. Nej, det mener bare ikke. drenge. Jo. Ups. Er det en bil? Det er en bil. Sådan der. Yeah! Oh my god. Okay. Yeah, nu får jeg spaghetti toilet i gånden. Dreng? Dung så højere efter mig. Okay, Shit, sub, bum, ind i gus, ind i. Dreng, jeg får spaghetti toilet i gånden. Og den kan dræbe mennesker med et slag, fordi den giver mennesker en lussing. Et smak! Let's go. Jeg tager ham lige. 21. Jeg får en bag dig. Jeg dræbte ham. det var ikke morsomt. Jeg skal lige se. Spin the wheel of joy. Kom nu. $5,000. Olli, må jeg lige prøve en golf? Jeg ved godt, det er den der losing. Nej. Jeg skal lige teste den. Tralala, tralala. Blau. Boom. Blau. Dumbo. Her kommer jeg. Og tæsker kaboom bla blau. Get out. Kaboom. Kablau. Olli. Her. Så kan du se, hvor god jeg er. Ja, så skal du se, hvor død du er. Død du er? Og så sådan taler vi ikke. I'm... Vi er team. Glitch banana. En banana. For Oliver, han fag. Olli, pas på, skib det toilet. Skib det toilet. Det var dig, der skudte mig. Boom. Blau. Jeg ved Butterbim. Goddag til dumper. Boom. Damage.
Kablam. Nå, Kablam. det ser Blau. sjovt ud. Har du Hvad ser sjovt Hvad? ud? Blam. den Blau. hakker? Nu skal jeg sgu Blå. dræbe. Blau. Skud dig i rumpen. La vaca, så det var ikke mig. Men og lige, du er færdig. Ja. Men vi timer jo. Oh, damn. Vi timer, Oliver. Nobody can see me. Ja. Oliver. Yeah. Vi timer. Dreng, jeg fik en af de bedste, sådan set. Kaboom. Jamen, Oliver, vi Blau. timer. Ja, og Elias. Han timer med Jeg os. skulle lige, det var Elias, fordi han havde det samme skin, og han bruger det tit. Så holdt jeg skulle lige op med at skyde ham. Nå. Men det var jo ikke ham. Nej, for Anna. Bom. Og jeg er mere Banhammer. forfærdelig end ham. Og jeg er bedre til at klatre helt klart end ham. Jeg kan klatre op af lige pætte. Oh Og yeah. deroppe af basketball. Mega god. Og det er ikke løgn. Skud Nej. Det jeg fik sidste gang for at gå ud. Jeg bruger Banhammer. Dreng, jeg bruger en af de bedste. Den bedste, en af de bedste. Banner. Er det bedste. Ah! Kom her. Ej! Og jeg har lige dræbt 2 Blau. på én gang. Tag Gold Prime. Gold Prime er god. Der er nogen, der fremmer her. Blue. Ja, jeg ved, Blau. hvem det er. Ja. Hossan. Hossan. Hvad så? Få hende. 21. Jeg Hvor har der kan ikke dræbt noget. hende. Gold dør Prime burde da snart. være død. Jeg dræber hende. Nej, jeg dræbte hende. Boom, Flot! boom. Bam. Damn. Og Kaboom. Blau. Somebody left some diamonds over. Oliver, hvad skal man i det her forhindret bur? Hvad? Hvad skal man i det her bur, som når man bliver fanget i det? Hvad for net? Nå ja, det... Der skal man vente. I hvor langt? Jeg ved det ikke. Måske 5 timer? 2 timer? Hvem ved? Boom. Det eller 2. Okay, jeg skal finde et vej hen til en af de hemmelige. Oh yeah! Boom. Blau. Ja, jeg skal så meget. Tralalelo, tralala, korten, du bare stoppe. Damn. Padillo, krokodillo, agagili, ananas, ini. Damn, der taler lille, taler lille. Ved du, hvad jeg kæmper for at få? Hvad kæmper du for at få? Dum til høj. Nå. Jeg fandt lidt Oh my god, det her spil! Og det er så nemt at få hemmelige ting. Damn. Hvor lang tid skal man vente i? Jeg ved det ikke, har jeg sagt. Jo, du gør Så jeg faktisk ved- det eneste til videre, der er blevet fanget i det. Ja, jeg har dræbt mig selv. Nej! Hvorfor Hvad du er kan det få en af hemmelige figurer? Okay, bare tag det helt roligt. Du ved godt, hvis Sig du det, virkelig eller er så klog, så kan man købe den. Ah, Ja, men jeg har ikke så mange V-Bucks. Jeg har kun 200. 200?
Den koster også kun 200. Men jeg gider ikke købe den. Jeg bruger den på at få Battle Pass. Du kan ikke få 200 er Battle ikke nok til Battle Pass, mand. Og skør i låget. Ja, men jeg sparer op. Ej, 200. Mega dårlig start. Jeg startede med et eller andet med 12.000. Ja. Du har ikke haft 12.000 i det. Jeg har i hvert fald haft et eller andet med 36.000 før. Ej, Elias, det er god spøj. Han har ikke engang haft Og mere end det er 20. sjøj. Og du ved det jo ikke. Du er jo så dum i dit lille dumme æg. Og det er dig, der tager til sådan med griner. Hold nu kæft. Ellers så kigger jeg dig og fjerner dig sådan ind igen. Taler du Kæft, til dig ja. selv? Nu må jeg tænke over det. Det var mig, der kiggede dig. Ikke dig, der kiggede mig. Nå, men hvis du gør det en gang til, så gør jeg. Så kigger jeg dig. Bam. Og hvad så? Klar. Så skal vi ikke spille med dig. Det bestemmer du sgu ikke. Jo, jeg gør. Din lille lort. Det er mig, jeg vil. Og det er dig, der tager til igen, som der griner. Hold nu kæft, Elias. Og stop. Hvor god er du der, bananer? Jeg har kun dræbt på min gang. Jeg aner det ikke. Jeg er lidt for dum til at fatte det. På grund af, at jeg hedder Seje Oliver. For at komme ekstra sej. Men ved du hvad? I virkeligheden er jeg bare en stor idiot. Hold nu kæft, Elias. Og jeg taler om dig, der siger, hold kæft. Ej, for helvede, der var jeg sgu lige til her, venner. Så stop op. Boom. Og stop om Lav. Ja, Ej, fuck. jeg kommer nok videre til Infield. Hvad mener du? Yes, ja. Jeg er lige gået til Infield, og det er det, der er mest godt. Jeg vil fejle i en... Ja. Hvad sidder jeg og siger så? Det er Julia, mand. Der er simpelthen koder. Kaboom. Kablam. Kablam. Boom. Kablam. Boom. Kaboom. Kablam. Boom. Kablam. Kabum. Kablam. Kablam. Jeg ser en video, og ved du hvad? Hvad? Noget, hvor de røver. Ja, men Olli. Hop lige ind på om lidt, så skal du hoppe ind på Roblox, okay? Jamen, kun hvis du gider at se noget. Hvad er det? Du skal se, hvor meget jeg er nået til i Roblox. Er jeg den eneste virkelig her, der spiller Fortnite? Nej, jeg spiller Fortnite. Fordi at du ved det. Ej, hold nu kæft, Elias. Jeg taler det til. Ja, og det er en dreng, der hedder... Oliver. Lidt om noget. Tag dig selv et hold. Kæft. Shit, mand. Ej, mand. Nu skal jeg vente lidt. Okay, skal jeg hoppe ind på Roblox? Jeg siger mig en ting, og det er... Hold nu kæft, Elias. Prøv at kigge, hvor meget jeg nåede. Det var kroppen. Jeg finder dig, Olli. Ja, Olli. Lad os se. Vent på starten, okay? Hvad bestemte? Prøv at se. Prøv at se mig. Har du mere end mig? Jeg har QQG. Og jeg kan flyve. Her er det også. Bevis. Ja, du skal nok få dine beviser. Og jeg gætter på... Men Oliver, Bum. jeg kan være i den allerhøjeste.
Hvad mener du? Jeg har det der, P og V. Ha. Er det det eneste, du har? Ja, så er Og der jeg også starter det- forfra, og så ser jeg, om jeg kun... Ja, jeg er længere end dig. Og jeg er over i isverdenen. Isværken, hvordan? Fordi jeg er nået så langt. Og nu har jeg TKG. Og lige prøv at se mig nu. Når jeg kommer hen til dig, så skal du se mig. Men hvordan kommer man i en anden verden? Men går derhen. Og lige prøv at se mig nu. Ja, men Følg efter mig, hvis du kan flyve. hvorfor skal man kunne flyve? Fordi det er langt væk. Så følg efter mig. Er det ikke derude? Nej. Lad mig vise dig hvor. Derude, Ja, ude ved mig. tror Hallo da, Lulu. Flyv! jeg kan ikke flyve. Jo, det er deroppe lige foran den der mand med det der rundt om sig. Lige over det. Jeg ved godt, at du er deroppe, men hvordan flyver man? Du vil virkelig gerne vide alt. Over den der, hvor der står 2x. Jeg har sgu Der skal du trykke. Og jeg hvor er der står- allerede død. Ja, det er du, Elias. Og hold nu kæft, Elias. Ja, Olli, du har ikke lige så meget som mig. Jeg har QB. Pa. Jeg vil den eneste, der spiller Fortnite, fordi jeg er den altid. Hold nu kæft, jeg spiller... Jeg spiller Fortnite, mens jeg spiller Roblox. Elias, Jeg kan. Elias han er den eneste, der spiller Fortnite, fordi han er den dårligste. Mm. Det er jo Jo. taber. Okay, det er dig, din taber. Paper. Eller er det fordi, han får alt for mange vabler? De må ikke engang gå i læg. Endelig få en væbel. Din løgner. Løgner. Så. Boom. Det er ikke sådan, man får en væbel, din idiot. Du er virkelig en dum Elias. Olli? Hvad? Skal vi måske? Hej, Bam. Hold nu kæft. Og 40 sekunder får jeg en god en. Yes! Hold nu kæft, 200. En tysker, Olli. Du er en tysker. Du er en tysker. Du er en tuse. Olli, endda er du. Du kan ikke gå derhen. Du kan ikke gå herhen. Det er QG. Hvem har bestemt Prøv. det? Nej, hvorfor en kan jeg være i? Den her. Hvorfor en? Hvis du har mere end DTG, så kan du være den her. Så er det selvfølgelig. Er det mere end P, V? Måske. Så Jeg har godt yeah, baby. Okay, hvor bliver den af? Den Prøv at se, dårlige Oliver. tanke. Nå ja. Ja, så skal du sætte dig en af de andre. Kan jeg det? Ja, du kan. Hvad tror du ellers? Bumbo klart! Yeah! Okay, jeg kan godt sige pigeon op. Yes! 41. Jeg kan den det være. Jeg døde i det.
Jeg er 41. Noget for tag. Oh yeah. Oh yeah. Bro. Der er der ingen, der kan vinde over 41. Hey! Ej, fuck, der er en, der er blevet synlig. I Fortnite, Ja, så har jeg dræbt ham. der du har. Jo. Det bestemmer du det ikke. Og ved det, du er altså Kan det bløde? Oliver. Hvad? Ja. Prøv nu. What's 9 plus 10? Undskyld, Olli, min fejl. Boom. Blau. Elias! Elias, nu bliver du ramt med et skud, og så er du død. Ja, selvfølgelig hopper Elias ud af banen, fordi han er for bange. Elias, eller Oliver, han er meget nem at dræbe ham, det er den usynlige, men man skal bare skyde efter hans navn. Ja, det ved jeg godt. Selvfølgelig er du alt for bange og alt for dum. Jeg gemmer de pater. Haha. Så hop herud, Elias. Nej, for Hop jeg ved herud. det. Og tror du, jeg dør? Jeg har lige hørt, hvad du vil gøre med mig. Bare roligt, jeg kan ikke dræbe dig med et skud. Tror du, jeg kan det? Ja. Nej, jeg kan nej. Nej, men jeg ved, du kan dræbe mig, fordi jeg dræbte dig. Du stod i vejen for mig, altså. Hvad fanden mener du, din lille Du stod blindtarm? lige foran ham, jeg skulle slå. Jeg prøvede jo bare at hjælpe dig med at klare ham. Hold nu kæft, Elias. Ikke Din gjorde blindtarm. Men der er en Din- gun, der skal 6-7. Ja, det ved jeg godt. Jeg kender det godt. Det er sjovt. Kaboom, kablam! Oliver. Hvad? Ja, Nej, du godt den der gun, hvor man spytter mig bare i kan hoppe, hovedet. og så kan man hoppe, og så kan man glide sådan. Nå, men Prøv at jeg skal dø. sidde her i 3... Nej. Jeg skal sidde et sted i 3 minutter for at få en gun. Godt, det er du. Yay. Nej, jeg vil starte forfra. Jeg vil gerne, så jeg kunne stoppe det og spille helt. Men jeg spiller mig lige lidt dragbane, Olli, for jeg har fået en mega fed ny figur, jeg vil vise dig. Ja, Oj. ja, den er mega sej. Boom. Der kom På vej ud. Alle. Olli, hop ind på banen med mig. Hop ind på banen med mig. Hop ind på min bane. Du hopper jo ind på den. Hvad? Yeah. Yes, bare. Jeg skal Det er 17. Det er 17. Den er 21. Og lige sige ja til den der. Jamen, vi skal stoppe om 5 minutter. Skal I slukke? Om 5 minutter. Ej. Så sig til dem, at de godt må få lidt mere. Men Olli, sig ja til den der, jeg har sendt dig sådan der. Ja. Men Olli, så vælg en figur. Det er kun dem der, de onde, der kan, de seje figurer, der kan få mig at se. Hvis du ikke allerede har set den. Og hvis du ikke allerede ved. Jeg kan lave en fælde ud af gift. Ved du, hvad du kan købe? Hvad? Der er bare en eller anden sådan en T-Rex plak. Olli, vælg nu en figur, eller jeg kigger dig. Olli, jeg gør dig lige om til ham, der skal lede efter ting. Hvordan? Jeg kan skifte om, og jeg gør mig selv om til ham der beskytter folk. Ja. Fordi jeg kan ødelægge et stort træ ved 2 slag.
Olli, vælg nu en figur, din Delulu-tosse. Delulu. Vælg en figur! Jeg lider sgu efter en, det er fordi, jeg skal købe en. Ej, for helvede, så vælg bare en eller anden figur ud af det blå. Jeg skal ikke bare købe en dårlig figur. Men det skal være en mellemstor en, okay? For det er de eneste, der kan se mig. Ja, din store snovskid. Hold nu kæft, Elias! Jeg ved godt alt, vi optaget, hvad du siger. Ja, og hvad så? Jeg er ligeglad med din dumme lortekonto, mand. Ellers jo. Jeg hader måske dig, men jeg hader ikke din YouTube-kanal. Det er så fint. Okay, jeg hader heller ikke dig. Chill, guys! Men den der med det kæmpe store grønne øje, er den god? Kæmpe store grønne øje, hvad mener du? Den der, det koster 100 kun. Jeg ved det ikke. Har du den ikke? Så vi er på den hårde, mand. Måske. I tredje gear. Jeg skal vise dig. Get out. Minion, onion. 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 Hvad så? Jeg ramte godt. Jeg er nu ikke en mellemfigur. Jeg hader det skråt noget, mand. Men det er nej, jeg den tager eneste, det. jeg har Hvad mener du? af figurer. De andre Nå. af dem er døde. Okay. Ej, for helvede. Det snyder dig nok sygeligt. Men Olli, har du voldet en figur nu? Du har voldet den lille. Perfekt. Hvorfor er du alt for stor? Vent, Olli, jeg går ikke der. Prøv at se her, jeg laver en lille vandbassin til dig. Jamen, hvad kostede den der egentlig? Jeg ved det ikke. Udgave. Quick. Hvad kostede den? Jeg fik det i dag, okay? Din lille prut. Din lille prutskid. Det er dig, der er en brud, mand. Elias, jeg elsker dig, og jeg elsker dine fans. Ikke også? Fans! Yes, jeg kan se den, fordi de holder en hammer. Au, for fanden. Chill, guy! Den går af. Yes! Tror jeg. Jeg ved ikke, om det var dig. Og for nu er ryser jeg over. Bum. Blau. Bum. Vent, Blau. Bum. hvis jeg nu klatrer på så mange ting, hvorfor går så min sko på? Dammit. Jeg fik ikke lov til at tage skin. Jeg får snart... Extended to. Jeg tror snart, at jeg får verdens bedste figur. Der er forbudt område derinde. Det er privat ejendom. Damn. Chill, guy. Man. Get out. I got a fan for people. Are you Delulu? Are you Delulu? I can just drive. Så blød, bada, bim. Jeg vidste, hvad jeg synes, der ligner mig. Bim. Kom her. Olli, hvor er du? Er du stadig? Har du stadig? Hvorfor vælger du hele tiden den lille prut? Olli, skift om til en anden, eller jeg dræber dig seriøst. Men jeg har ikke andre, de andre er døde. No. Du vil...
Ah, damn! Jamen, det var det for i dag. Så er det jeg helt den ting. Gør vi. Venner af dumme Nej, nørder. ikke.